Ladies and gentlemen, der er kommet en ny update i Car for Sale Steel Nipsulator. Det er episk, og der er tilføjet nogle nye biler. I'm not gonna lie, det ser pretty crazy ud. Der er virkelig kommet nogle dope ting. Jeg tager lige et fællesbillede her. Hey, prøv at se, han har fået jakkesæt på. De har også fikset hans attire. Der er sådan nogle gange, så går han stadig rundt i sin wife-beater, for der er ingenting ham der, den hjemløse, som vi har ansat. Og det er bare en af de boks, som de rent faktisk har fikset. Men der er sket mange ting, vi skal igennem dem alle sammen. Jeg håber, I er klar på en god times hygge her i Car for Sale Simulator, hvor vi lige skal have solgt en BMW Coupé. Vi skal lige have solgt en... hvad fanden er det her egentlig? Hvad er det, jeg kigger på? Det er, det er den der veteran Fiat. Den kan man også godt lave nogle penge på. Så har vi en... en Hyundai Santa Monica Pear, et eller andet, jeg ved ikke hvad helvede det er, og så en Audi. Hvorfor er det overhovedet, jeg køber de her Audi'er? Jeg kan jo ikke rigtig tjene en skid på dem. De her biler, dem skal jeg bare lige af med hurtigst muligt. De skal bare lige væk fra mit kontor, så vi kan få en clean slate, vi kan få en frisk begyndelse, fordi der er update dag. Og jeg har læst updaten, og jeg er excited, og jeg glæder mig sygt meget til at dele det med... Jeg elsker, når du går lidt emo på den og har mascara på, min hjemløse mand. Men du kunne fandme godt bruge en klud i ansigtet. De skulle blandt andet have været ved at kigge lidt på skilltreet, fordi det her med blandt andet at upgrade sin hjemløse mand, der nogle gange så har han stadigvæk hjemløs tøj på, og ikke det fine tøj på. Der er nogle gange, det så vi i sidste video, så havde han sådan en skraldepose stuck i sit navlehul. Det er sådan en kæmpe bok, hvor at, han bare sådan en sort sæk, han var ved at rydde op. Den sad bare fast på ham. Det skulle de have fikset også nu, og mange flere boks. Og så er der kommet nye biler. Baby! Så det bliver rigtig fedt. Der er dog én ting, jeg skal sige med bilerne. Og jeg vil lige se, når vi vågner her, om jeg vil sige det nu. Okay. I think I will, fordi der er nemlig en lille detalje ved de nye biler. Så det bliver en spændende dag i dag, fordi at auktionen den starter her klokken 4. Og vi skal faktisk bruge auktionen, og jeg ved slet ikke, om vi har penge nok til det her. Men prøv at se her. Nu har han den der sæk. Det ser nærmest ud som om, at han gør grumme ting ved den. Han støder hoften ind i den. Og så er der nogle gange, når han har smidt den i, så har han stadigvæk sækken, som om den hænger fast i hans dillerværk eller et eller andet. Men den boks skulle altså være fikset nu. Han har stadigvæk hængerøvsbukser på, og så sidder hans knæ sammen. Jeg ved ikke, hvorfor de er opereret sammen, men der er fikset nogle boks. Lad os lige prøve at tjekke. Okay, der var de bilerne. Nå. Men man kan selv lave keybindings nu, sådan man kan have, jamen for eksempel, at man kan tage carwasheren på et eller andet test, tror jeg, eller skill panel. Jeg ved ikke, hvor detaljeret man kan gøre det, men man kan selv lave keybindings. Og så igen, employee upgradings har de fikset. Han vil ikke længere blive stuck in the washing machine, når han holder trash. Office is dirty. Det har de nu også fikset, hvilket jeg virkelig også har savnet, fordi at jeg fik hele tiden at vide, at mit kontor var beskidt. Selvom, hvad er det for en bukser, du har på? Damn! Anyways, jeg fik hele tiden at vide, at mit kontor det var beskidt, og det var røvirriterende, fordi det var det ikke. Jeg kunne simpelthen ikke finde det mindste, altså dirt. Jeg kunne ikke finde nogen sort sække, jeg kunne ikke finde noget som helst. Men det blev ved med at sige til mig, at det var beskidt, og det havde jeg bare. Og du kan godt skride, hvis ikke du vil give prisen, bitch! Jeg håber, at Edermann med dig med de hurtige briller har tænkt sig at punge lidt ud her. Du byder 100.000 under på min veteran Fiat, fordi jeg er i godt humør, fordi det er update dag. Så kan du få den 50.000 billigere. Okay, du kan få den 60.000 billigere. Men hvis ikke du siger ja til det her, så kan du godt pisse af helvede til. Okay, tak skal du have. Så har vi de Audi'en herovre. Jeg tænker næsten bare, at vi siger ja uanset hvad de siger, fordi den skal jeg bare af med. 28.000, 22.000, fint nok, væk med den. Jeg skal bare have solgt det her lort. Ved du hvorfor? Fordi der er auktionsdag, der er update dag, og der sker ting i det. Okay. Kan du sænke prisen til 34? Jeg kan sænke den til 41, og så gider jeg ikke høre et kvæk mere fra dig, din dumme møgkran. Hvad er det, dit problem er? 39, og så vil jeg ikke høre fra dig mere. Hverken fra brev, Facebook-prik eller flaskepost. Tak skal du have. Alright, så nu er vi på 2 mil, og det har vi brug for. For I der er jo kommet de her nye biler også, og de er vist rimelig pricey. Nå, ja, så Office, customerne Office og The Office is Dirty, de beskeder har de fikset. Drag race? Nej, det er faktisk ikke. Jeg skimmede det bare lige. Det her, det så jeg ikke. Jeg ved ikke, om I så det, men jeg havde jo et rant om, at de skulle fixe drag racing, fordi det var broken. Det var alt for åndssvagt, så meget man fik ud af det. De har simpelthen redesignet drag race økonomien. Det vil sige, det er lavere bets, man laver, for at få en bedre oplevelse.
Det var det, jeg sagde. Kunne I huske? Jeg ved ikke. Til de her shoutout, prøv lige at like videoen, hvis du er OG Car for Sales Stimulator. See you later in the nips you hater, viewer. Fordi jeg havde et langt random, at jeg synes drag racing var en fed tilføjelse til spillet, men det ødelagde økonomien, fordi jeg kunne lave 300-400.000 på ingen tid. Og det endte jeg faktisk med at trække mig lidt tilbage fra. Der var sådan, da jeg lige fandt ud af drag racing, der lavede jeg sådan 300.000 inden for 10 minutter. Og efter jeg gjorde det, så har jeg faktisk ikke spillet drag racing siden. Ikke fordi jeg ikke synes det er sjovt, men fordi jeg synes det var lidt for OP, og det tog sådan lidt væk fra altså sådan ideen om at tjene penge på at sælge biler. Fordi det var klart den hurtigste måde. Jeg kunne tjene 200.000 plus dollars for drag racing mod en Toyota Avensis, imens jeg havde en LaFerrari. Altså det gav ingen mening. Så mega fedt, de har rewampet drag race økonomien. Okay, de har kigget på et issue, som gør at distancepanelet fryser, når han kommer foran dig i drag racing. Okay, det har jeg så ikke prøvet, fordi jeg taber aldrig. Just kidding, jeg tabte rigtig meget i starten. De har fikset et problem med at AI'en 20 starter eller sådan et eller andet, jeg ved det ikke. Eller with AI at the beginning of races. Okay, end of race scoreboards. Der er rigtig meget drag racing her, de har fikset. Vi har corrected typos in gear shift notifications. De har altså rettet fejlen, når man skifter gear på drag race strippen. Oh shit, der er der auktion, det skal vi lige holde øje med. Fordi det er jo det vigtigste, vi kommer til bilerne. Husk at like videoen, ladies and gentlemen. Det bliver banger der, ja, der kommer nye biler, baby. Men jeg kunne nemlig huske, at jeg spillede drag racing, og jeg sad og råbte af skærmen. Fordi jeg prøvede at skifte gear, og så stod der late shift. Så stod der, at jeg skiftede gear for sent. Og jeg skiftede bare gear alt for tidligt. Jeg havde gearet den op i 5. gear, da den kørte 50 km i timen. Og jeg skulle skifte meget længere, fordi når man sådan, hvis man har prøvet sådan at køre lidt hurtigt, hvis man har prøvet at gasse hurtigt op på en tilkørsel til motorvejen, så kan du faktisk komme altså op på 100 km i timen sagtens i 3. gear, hvis du vil, og det går faktisk hurtigere. Så man skal skifte meget langsomt, men spillet blev ved med at fortælle mig, at jeg skiftede sent, og jeg var rasende. Men det var altså også, altså det er jo en alfa, og det har de fikset nu. Sådan noget med nogle achievements og nogle errors, og her der er resten af roadmappet fra august. Okay, så nu car, det var altså i går, jeg sidder her og spiller den 25. Og så i den 26. er der office system. Jeg tror faktisk, at jeg mener altså, det var dagen før. Jeg mener, der kom nye biler, og så skulle der komme office update dagen efter. Men det har de altså fjernet igen, de har udsat det lidt. Det tror jeg i hvert fald, jeg kan ikke helt huske det. Men det vigtigste, updaten som er kommet i dag, der kommer et nyt kontorsystem, hvilket bliver rigtig fedt. Jeg går ud fra, at man kan customize kontoret mere. Jeg tror, det er den update, der kommer, hvilket bliver rigtig fedt. Men den update, der er kommet i dag, det er som sagt... Ja, det var ikke bare én bil. Det var sjovt, fordi de teasede, at det var én bil. Der stod new car update. Der stod ikke cars. Og så var jeg sådan lidt, okay, fint nok. Men den bil, der nogle gange kommer, den skal jeg bare bede om. Men nu har de eddermame været nogle lille listepikkemænd. Og simpelthen added 2 biler. Og her er de. Og det er... Jamen, it's a beauty. Det er, we've introduced 2 brand new supercars. Og det er det, vi vil have. Vi vil have det dyre. Vi vil skide på de der billige familiecontainere, som konen køber ind i Rema 1000. Altså, det er lige, vi vil lave penge på de dyre, okay? Så de har introduceret Ferrari. Jeg tror, det er FXX'eren, er det ikke det? De kalder den i spillet på grund af copyright-årsager Lerari. XXX. Jeg kan bare huske i Forza, der var der en Ferrari, der hed Ferrari FXX eller sådan noget. Og det var en af de hurtigste biler, der var i hele spillet. Jeg tror faktisk i Forza Horizon 4 var det den hurtigste bil. Så det er den røde selvfølgelig, og det bliver episk. Så har de også tilføjet en Dodge River, som ser... Altså det ligner jo den der Bumblebee fra Transformers. Hold kæft, den er fed, mand. Men de er eksklusivt tilgængelige igennem auktionen. Og de har immense value, altså, hvordan oversætter man overhovedet immense, det er jeg ikke engang sikker på. Men det er sådan ekstrem engelsk, dansk, immense, hvordan oversætter man det? Og dan immense. Umådelig, ja. Ja, så de er meget, meget dyre bilerne. Ja, og så kan du lave din keyboard customization om, hvis du har lyst. Og nu begynder auktionen altså om 1 time. Og det var updaten, ladies and gentlemen. En 10 minutters intro, vi lige ruller her i dag. Og nu begynder gameplayet. Jeg skal se, hvor mange penge jeg kunne lave i dag. Det var sådan set dagens video.
fordi jeg troede ikke, at der sådan var sket det vilde. Jeg troede, at der bare lige kom én bil, som var sådan lidt semikedelig. Men nu viser det sig, at de har tilføjet to biler, som begge to er røvdyre. Så nu er sådan lidt, har jeg overhovedet råd til dem? Fordi når de skriver immense value, så tænker jeg, at så må de som minimum koste de dyreste biler, koste i spillet. Og de dyreste biler i spillet, de kostede cirka en halv mil. Måske lidt mere. Der var vist en af dem, der kostede 600.000 i auktionen, cirka. Så jeg tænker, at det er der, vi starter ved 500-600.000. Men jeg tænker også godt, at vi kan komme op i nærheden af en million. Altså hvis den der LaFerrari, eller Ferrari hedder den bare, Ferrari FXX, den kunne jeg så godt forestille mig, at den ikke får en million eller sådan noget. Nu må vi se. Det der også stod, som vi jo skal være lidt opmærksom på, det var, at bilerne, de var eksklusivt tilgængelige igennem auktionen. Og det er jo også lidt, det er jo lidt et benspænd for os. Det vil sige, at vi skal være tålmodige, og vi skal også være en lille portion heldige. Fordi det vil sige, du kan ikke købe dem på car market. Du kan aldrig, aldrig nogensinde finde dem i neighborhoodet. Det er dyre eksklusive biler, som kun kommer til salg igennem auktionen. Vi har en 8.000 kroners et eller andet familiebil her. Og det er vel en Audi TT. Og det er jo, det er jo small change biler, som... jeg har ikke engang, jeg har sparet $300, for jeg har ikke engang købt billetten endnu. Fordi det der, det gider jeg ikke engang købe billet på. Så vil jeg hellere spare de $300. Selvom jeg har 2,1 millioner dollars. Men vi har brug for at se noget superagtigt. Men ja, vi leder lidt efter de to nye biler. Men jeg leder altså også stadigvæk efter en Lamborghini Countach. Eller en, en Mazda, hvad var den hed? RX-7. Det skulle være en af de bedste drag racing biler i spillet. Det fik jeg skrevet en kommentar om nemlig. Og jeg mener slet ikke, at vi fik prøvet den i Drag Race, så det var jeg lidt træt af. Så nu må vi se. Jeg har i hvert fald rullet op her med 2,1 millioner. Det er de fleste penge, jeg nogensinde har haft. Så jeg håber, vi har råd. Det der, det er faktisk en rigtig fin Porsche. Og den vil jeg egentlig gerne lege med på. Det er sådan en veteran Porsche fra 76, og den vil jeg gerne lege med på. Prøv at se, den koster... Den starter på 125. Kan nemt løbe op i 180, tænker jeg. Og den vil jeg så gerne lege med på. For der er nogle penge at hente her. Der er nogle penge at hente. Jeg har i hvert fald købt en til 180 en gang, men det kan godt være, det var car market. Som sagt, jeg har også overvejet at lave et afsnit, hvor vi starter en Porsche-butik. Bare kun sælger Porsche. Ja, det er det, jeg siger. Den skal nok komme derop omkring. 163 nu. 165. Jamen, det er det, jeg sagde. 180, det skal man sgu ikke... Lad sig afskrække af. Det kan den altså godt komme op i. Men du kan så også sælge den for 300, mener jeg. Så. Der er lige hurtigt 100.000 at hente her. Prøv nu at se, hvad jeg sagde. Nu byder han 178. Bum, så byder jeg 181. Og så er den over. Kan I se? Jeg kender mit shit, mand. Nej! Nej, nej, nej. Så kommer der sådan noget rigtigt. Okay, det er faktisk en Tesla. Det er lang tid siden, jeg har set en Tesla i spillet. Den er sgu da grøn. En grøn? Ah, jo, sådan lidt grøn metal. Det er langt siden, jeg har set en Tesla Model 3. Selvom det ligner mere en Model Y, synes jeg. Og den køber vi også bare, fordi det er en Tesla, og de går altså som varme brød i spillet. Dem kan du altid komme af med. Den er lidt damaged faktisk, og trænger til noget paint, men det fikser vi bare. Det er der også en del af jer, der skrev, at I kan godt tænke jer, at jeg bliver ved med at reparere og male bilerne, i stedet for bare at smide dem af helvede til. Så det vil jeg også imødekomme, og være sådan lidt mere omhyggelig med bilerne. Det gør vi bare. Vi skal ikke over 50 på Teslaen her. Men hvis vi får den til under 50, så kan vi altså godt flippe den for noget, der næsten ligner det dobbelte. Så som udgangspunkt her, jeg tror så godt, vi kan lave $150.000 i dag. Men vi er samtidig lidt ked af det, fordi at... Det var jo også en auktion, hvor der ikke var nogen superbil. Altså, det behøver ikke være en af de nye, men bare et eller andet superbil. Yes, og her er de. Jeg tænker, Teslaen, den smider vi over i repairbanen, fordi den skulle lige... Ej. Er det en bug, eller hvad? Nej. Så de har fikset én ting i spillet, men så er der noget andet, der er... Kan jeg heller ikke tog den? Nej. Nej, hvor er det ærgerligt. Nej. Ladies and gentlemen, det er jo en alfa. Jeg tror...
Det er så sygt det her. Den er bare sådan helt stille. Man kan sådan... Det er sjovt, de har stadigvæk sat... De har stadigvæk sat... sådan combustion engine... lyden ind. Altså sådan en brændstofmotor, der tænder. Prøv at høre her. Den har de sat ind. Lyden er sådan en brændstofmotor, der tænder. Og så bagefter, så går den på el. Så den tænder ved hjælp af en brændstofmotor. Men, men de har simpelthen... Og det er typisk, når man udgiver de her patches, at så... så kan man lave noget nyt og fikse noget gammelt og sådan noget, og så opstår der nye problemer. Og jeg tør slet ikke tænke på, hvor kringlet sådan noget må være, men det er en klassiker, at så udlægger man et eller andet andet. Og det kunne altså godt se ud som om, at der er gået noget galt. Og det er første gang, jeg har prøvet det, at jeg ikke bare kan smide mine biler med towtrucken, uanset om jeg står i neighborhood, car market eller auktionen. Men det kan jeg ikke. Jeg kan heldigvis selv køre dem, men jeg må hverken sende dem hen med towtrucken foran min butik, eller hen i repairbane. Og det må jo efter alt at dømme være en bug. Så det er lidt nederen. Det her display, det ser meget sort ud, så spørger mig. Jeg kan ikke se nogen som helst tal i den her Porsche. Det er bare sort cirkler. Hvad sker der for det? Nå. No. Men den her, den skal vi nok få solgt. Det er no worries. De er så fede, de her Porsche. Virkelig en fed bil. Jeg synes faktisk, vi skal tage et billede af den, hvor lyset er tændt. Det ser bare bedre ud. There we go. Hisi satan, den her. Boom. Ja. Yeah. Lad os lige få slettet de andre billeder. Åh, nu slettede jeg også Porsche-billedet. Sådan. Sikke et billede. Den blev bare spulet med en watergun. Det er billedet, som man nok ellers slukker den. Der er ikke en stor bror. En masse. Fylder den lige op med brændstof. Hallo? Kan jeg heller ikke det, eller hvad? Nej, jeg kan heller ikke tjekke den stats. Nej. De har helt ødelagt spillet. Jeg kan ikke gøre noget som helst. What? Ah. Endelig begynder vi at løbe lidt ind i de der... alfa-problemer, fordi det er en alfa. Og jeg har ikke rigtig oplevet så mange bugs, slet ikke nogen, der sådan har ødelagt gameplay-experiencen. Jeg har oplevet min hjemsløse ansat, han har en sort sæk på maven, men det synes jeg bare var sjovt, det ødelagde ikke noget for mig. Men den her update har godt nok medført et par træls ting. Så altså, hvem ved, det kan være, vi optager i en 20 minutters tid mere, og så bliver vi smidt af eller et eller andet, fordi der kommer en bug, altså det er der jo ingen, der ved. Eller sådan en, hvad hedder det, ikke en bug, men en bug fix. At så bliver alle smidt af, fordi at... Jeg kunne forestille mig, at de prøver at rykke hurtigt på det, så... Lige snart de finder ud af, det er jo sådan en rimelig stor del af spillet, jeg kan slet ikke klikke på de her biler. Jeg kan ikke se info på dem. Jeg kan ikke tow dem, jeg kan ikke smide dem til repair bay, jeg kan ingenting. Hele det her hjul her, man interagerer med bilerne, det virker ikke. Så kom Blizzard lige med en opdatering. Ja, det er fordi... På det her tidspunkt, jeg optager den her video, der udkommer officielle hardcore WoW-server, så det skal jeg lige have installeret. Nå, havde jeg fået sat den her bil til salg? Jeg synes, vi fik en god pris for den. Porsche'en her. 181, ikke også? Det siger, man kan sælge den for 300. Du skal være ekstremt heldig, den er helt oppe i det orange her. Men start orange er ikke usandsynligt, hvilket er 273. Hvis vi sælger den for 273, så har vi alligevel tjent 92.000 eller sådan noget. Så det er altså ikke dumt. Nå. Så jeg kan ikke interagere med det der skill wheel, eller hvad det hedder. Det er lidt nederen. Men kan jeg stadigvæk repair biler? Det håber jeg godt nok, fordi den her Tesla, den har brug for det. What? Nå, okay. Jamen, så rykker den lige 5 cm frem. Er det så nok for dig? Tak skal du have. Jeg troede lige, han ikke kunne reparere den, men det var fordi, han sagde, der er ikke nogen biler at reparere. Jeg kan ikke se nogen bil. Kan du se nogen bil? Jeg kan ikke se nogen bil. Fordi jeg åbenbart lige var parkeret en tomme uden for de hvide linjer. Altså sådan en spade. Hvad så, dude? Skal vi lige collect noget trash, eller hvad, man? Må lige se, make money, Johnny. Der er lige 40 dollars. 40 dollars her, 40 dollars der, det er 80 dollars. 60 dollars.
Der var faktisk en gang, jeg rendte rundt og solgte trash, fordi at jeg var så meget i pengenød. Prøv at overveje det. Det er godt, vi er kommet videre fra den tid. Det gør vi altså ikke længere. Alright. Så vi skal have solgt de her to biler, og så skal vi også på markedspladsen. Fordi at derover er de nye biler, ikke? Men det gør ikke så meget. Vi skal stadigvæk altid være på udkig efter gode handler, gode deals. Og det kan der altså virkelig være på carmarket. Jeg synes, auktionen er det bedste sted. Det har jeg indtrykket af, at auktionen er det bedste sted. Men carmarket er altså ganske udmærket. Vildt soltag. Der er simpelthen tre ruder i toppen af bilen. Det har jeg ikke set før på en Tesla. Alright. Og jeg gætter på, at jeg heller ikke må fylde dig op eller tjekke dine stats. No, det er bare i orden. Det lader vi bare være med så. Det skal du ikke tænke på. Det skal du faktisk ikke tænke på. Der var den. Vi købte den for 46. Høj pris er 81. Ja. Så det var det, jeg siger. Man kan næsten flippe den for det dobbelte. Det kommer vi ikke til, men vi tjener i hvert fald nemt 30.000 på den. Så de to rigtig gode køb. Fik lidt XP. Vi er ikke sådan mega travlt med at få XP. Vi har fået alle de ting, vi gerne vil have. Der er selvfølgelig stadigvæk nogle ting, der kan gøre vores liv nemmere. Men alle de vigtige ting, synes jeg, vi har fået. Vi har sat den til 3. Hun byder 2,42. Og vi gav, 180, ikke? Så vi går 50.000. Nej, vi går 40.000 ned til 260. Det synes jeg er en fin pris. Og bum. Det nemmeste flip i mit liv. De der Porsche der, de er så nemme at komme af med. Skal vi smutte til carmarket, eller skal vi lige håndtere de sidste kunder? Der er ikke nogen kunder. Godt. Så synes jeg, vi lige skal herover og kigge. Lige at lure. Vi skal bare have så mange penge på lommen som muligt. Hvem ved, det kan være de penge, vi laver lige nu. Det er penge, som vi skal bruge på auktionen næste gang, fordi de er så dyre, de nye biler. Se nu der. Der er en Porsche mere. Og det er bare easy money. Det er det altså. Wow, det er fandme en dyr Porsche, det der. Det kommer ikke til at ske, det der. Du kan få 170, jeg skal fandme ikke give 238. Altså, jeg har lige købt og solgt en, okay? Og jeg vil give dig 180, og så er det GG. 182, det er mit sidste bud, så kan du skride af helvede til. Mit sidste bud. Nej, det er orden. Så kan du beholde den. Hvad er det her for noget? Ford Mustang. Ja, det koster kun 28. Det er ikke noget, jeg rigtig gider at bruge tid på at flippe. Woo, okay. Okay, hvad wow. Ud af ingenting kommer der en Ferrari F40, eller hvad de hedder. Men på hvad, det skulle da... Ej, det er ikke den nye Ferrari, det her. Har jeg nogensinde ejet sådan en her? Er det ikke en F40, de hedder? Har jeg ejet den her? Jeg har ejet en LaFerrari. Eller er det den her, jeg plejer at kalde LaFerrari? Sygt, mand. Jeg er så ikke sikker på, at vi har set den her. Har vi det? 225.000. Vi byder... Jeg skal bare heller ikke miste den. 235.000. Så byder vi lige over 90.000 under. Ej, jeg starter på 240. Jeg vil fandme ikke miste den. Bum. Wow. Det her tilbud, det er ikke godt nok for mig. Jeg har mistet min tålmodighed. Så allerede efter et bud, og det var det, jeg mener, at vi skal ikke starte for lavt. Allerede efter et bud, der hun allerede mistet sin tålmodighed, så nu er vi rigtig på skideren. Jeg vil virkelig gerne have den bil her. Så jeg går 50.000 op. Ej, jeg går fandme... Jeg går helt op til... Jeg går virkelig op her. Jeg går 61.000 op til 301.000. Det er måske også dumt at give så meget, men jeg vil virkelig gerne have den. Det vil jeg fandme gerne. Hvor er den bare mega fin. Og lad mig gætte, den kan jeg heller ikke få... What? Nej, nu vil jeg gerne lige have set den. Hvad fanden, nu virker det? Hvad? Ellers er det bare auktionsbiler, man ikke kan gøre det ved. Hvad fanden, nu virkede det? Jamen for helvede, så kan...
Jeg vil gerne lige have kigget på den. Jamen for helvede. Nå, jamen nu virker det åbenbart. Vi skal også lige have solgt den her Tesla. Ej, hvor er den fin. Lad os lige se her. Tesla. Jeg satte den til 80. 65, det er så fint. I tager den bare. Men nu er der lige en ting, jeg gerne lige vil have undersøgt. For nu bliver jeg helt nysgerrig. Om jeg sidder bare... jeg har nemlig kaldt en for Laferrari. Johnny Gade Gaming Laferrari. Tror jeg, jeg kan finde den sådan der. Nej. Så skal jeg måske søge på Car for Sale. Der! Køber Laferrari ved et uheld. Det er sgu da den. Er det ikke det? Er det ikke den? Er det ikke den, der holder lige der? Nu skal jeg lige tjekke. Nej, jeg kan da ikke bruge den her. Er ikke den, der holder der? Der er container. Jeg er der med at gøre Teslaen ren her. Den vi fik ikke noget af det. Jeg køber Laferrari ved et uheld. Ren, altså. Og hvornår gør jeg det? Hvornår køber jeg en Laferrari? Det er godt. Kom med en auktion. Ja. Den har jeg ikke råd til. Den har jeg kraftedme ikke råd til. Er det den der? Vi satsede butikken, og nu betaler vi prisen. Jeg kan godt ved, at den starter. Er der i 150 eller sådan noget? Ej, okay. Ej, okay. Fans. Det var ikke den, der var det. Der. Ja, hvorfor? Hvad sker der for, at jeg ikke kan finde det tidspunkt, hvor jeg køber en Laferrari? Men det er... Det kan... Det er bare, jeg gad godt se... Det giver også mening. Hvad det er, jeg tror, der er en Laferrari. Ja. Men det har jeg lidt svært ved lige at finde ud af. Der. Ah, det er den. Laferrari, eller der står Lerai. Det er ikke en Laferrari. Jeg tror bare, jeg blev sådan forvirret af, at der stod Lerai. Men det er jo bare Ferrari. De har bare skiftet F ud. Men det er jo fordi, der er noget, der hedder Laferrari, mener jeg. Men det er ikke den her i hvert fald. De har ikke engang gjort den ren til auktionen. Hvis det er den. Den lige nu for 209. Hvis det er den. Pris, det der var. Men det kan også godt være, at det var noget, jeg gjorde ved Car Market. Nå, der var den. Altså, det er altid noget, de har lavet den mulighed. Der var den. Og er der en anden et sted? Og det er også bare sådan, jeg tror altså ikke, det var en, I don't know. Men jeg tror, vi har ejet den bil her før, hvis jeg skal være ærlig. Det er også pisse lige meget. Jeg tror altså kun, der er én Ferrari i spil. Ej, der er også sådan en old school Ferrari. Jeg kan simpelthen ikke huske det. Det er fordi, jeg går så meget op i... Ej, prøv lige at se, hvordan dækkene... Prøv lige at se dækkene! De er jo ved at falde af! Okay, jeg tror, vi skal lige have den over og blive repareret. Hold da op. What is going on? Jeg tror ikke helt, hun har solgt mig en gyldig bil, hende der. Hold da ferie. There's no problems. Jamen, har du set dækkene? De er ved at falde af. Jeg satte mig ondt, den her. Jeg tænker faktisk nu, når vi har en Ferrari. Skal vi så ikke lige prøve drag racing? Der kommer flammer ud af røven af den. Den har godt nok ikke noget i nos. Ej, så skal vi ikke. Så skal vi ikke. Hvis vi skal drag race, så skal der være NOS. Og så tænker jeg, efter vi har drag race lidt, så tænker jeg, at vi bare skal sove. Og se frem mod den næste auktion, hvor vi forhåbentlig støder på en af de nye biler. Jeg vil se en af de nye biler i det andet afsnit. Det bliver vi simpelthen nødt til. Vi smider lige noget NOS og noget turbo på. Ja. Og så synes jeg egentlig, det er super fint. Den skal bare lige have lidt mere fart i stængerne. For den også, det er virkelig vigtigt, når man drag racer. Det er helt åndssvagt, så meget hurtigere du kan skifte gear, hvis du den også sådan er. Nå så. Det kan være, jeg lige skulle tjekke, hvornår den skal skifte gear naturligt. Fordi der er jo automatgear, når man er herude i open world, men når man drag racer, skal man selv skifte gear, så... Hvornår skal jeg skifte gear? Det skal jeg... 88, tror jeg. Og så tror jeg nærmest ikke, jeg behøver at skifte gear igen. Nej. Det er en... Er det ikke sådan en Audi? Nej. Det tør jeg saft mig ikke race mod det der, mand. Der er den jo. Det
Det er en Audi R8. Ej, okay, nu stopper de. Nu synes jeg, de sejler lidt. Nu sejler de. Game creatorsne, så meget kan man ikke sejle. Jeg brokkede mig. Jeg sagde 200.000 for at race imod en personbil. Det kan I ikke mene. Det svarer til, at jeg racede mod den her personbil, så fik jeg 200.000 for det. Nu der kan jeg race mod den her personbil for $795. $336. Så kan jeg få lidt mere, hvis jeg race imod den her for $4,600. Men ja, min Ferrari er fra 2006. Den her Audi R8 er fra 21. Det er en moderne superbil imod min gamle Ferrari. Jeg tror, jeg taber. Men nu har de jo gjort det ligegyldigt. Det skulle have været en mellemting. Jeg havde håbet på, at det var sådan noget 30-40.000, måske 50. Men nu har de jo gjort det helt ligegyldigt. Der er ingen, der gider race for det her, når man først har fået superbilerne. Så er der ingen, der gider race for 4.000. Og det var endda det højeste, jeg kunne race for. Det er der ikke nogen, der gider. 3, 2, 1. Åh, den er hurtig! Nej, Audi, den rykkede mig. Vi kommer over mål med den samme hastighed, så du er til. Ej, 193, jeg er 190. Jeg tror, jeg brugte nossen for tidlig. Jeg synes, vi egentlig var meget lige der, indtil jeg fik skiftet gear anden gang. Jeg ved sgu ikke, om jeg fik skiftet gear. Mit gearskifte op til andet gear var perfekt. Men jeg er bange for, dengang jeg brugte noss, at jeg så kom til at skifte hurtigt op i tredje gear. Men igen, det var også en Audi R8. Jeg tror, jeg skulle tabe den der. Det er en gammel Ferrari, jeg kører i. Men jeg synes godt nok, jeg synes, det er ærgerligt, at nu har de jo ødelagt drag racing. Jeg er så glad for, at jeg sidder og kalder, at drag racing økonomien var busted. Den var broken. Den var alt for OP. Jeg lod faktisk være med at lave content fra drag racing, for jeg synes, det var for åndssvagt. Jeg synes, det var for åndssvagt at tjene så mange penge på så godt tid. Og det ødelagde hele økonomien, fordi hvorfor skulle jeg nogensinde sælge en eneste bil igen, når jeg kunne tjene millioner ved bare at hygge mig et par timer derover. Men nu har de omvendt gjort den fuldstændig ligegyldig. Altså, så skulle man bare gøre det for sjov, bare lige for at lave et eller andet, men man får ikke rigtig noget ud af det. Altså, det er jo small change. Altså, lige nu der er jeg nået dertil i endgamet, hvor jeg håndterer superbiler. Jeg håndterer superbiler. Jeg sælger biler, jeg tjener flere 100.000 på. Den her Ferrari kommer jeg forhåbentlig til at tjene 100-200.000 på, hvis ikke mere. Hvad skal jeg bruge drag racing til? Altså, det koster mig nærmest mere at køre derhen. Nu kan jeg også rent faktisk... Hey, nu virker det igen! Nu virker det igen. Nu kan jeg rent faktisk se bilen. Og jeg kan fylde brændstof på. Nice. Nå, men lad os få solgt den her. Og så må vi bare se fremad. Håb på, at der er auktion en af de næste dage. Og så glæder jeg mig til at se, hvad vi kan sælge sådan en bad boy her for. Jeg tager lige det legendariske sprøjtebillede. Det kan noget. Lad os få sat den til salg, inden vi går til køjs. Der har vi den. Bum. Okay, lad os se. High price er 546. Det er den allerhøjeste pris. Så hvis jeg sætter den til 500 lige ud, så ender vi i start orange, hvilket ikke er helt dumt. Og hvis vi sælger den for det der, så har vi tjent 199.000. Kan vi sætte den til 501.000? Så er vi lige nøjagtige. Jeg tror, at jeg sætter den lidt højere så. 510.000. Hvis vi kan sælge den for 501.000, så har vi tjent 200.000 på den. Hvilket er sindssygt jo. Det er et virkelig lækkert flip. Jeg synes også, jeg fik den sgu lidt dyrt. Det gjorde jeg. Jeg fik den fandme lidt dyrt. Men det er også fordi, jeg ville ikke miste den. Så jeg bød alt for aggressivt. Fordi at hun var også bare mega utålmodig med mig, hende der. Og det virkede. Jeg var sådan helt, okay. Fint nok. Nu vil jeg altså gerne se nogle af de nye biler også. Så jeg tror faktisk måske, det vi gør, hvis ikke der er auktion her, det er der så. Så kunne jeg godt finde på bare at sove, indtil der kommer auktion, for jeg har brug for auktion. Men der er auktion i dag, og det er faktisk en tidlig auktion. Der var 0 superbiler sidste gang.
Så lad os håbe, der er et eller andet i dag. Det behøver ikke nødvendigvis være det nye, men lad os bare håbe, der er et eller andet. Fordi jeg kommer til at have mange penge at gøre godt med, når jeg lige får flippet den her. Hvad kommer jeg egentlig op på? Jeg kommer sgu da op på virkelig mange penge. Jeg begynder da at nærme mig 2,5 millioner nu, hvis jeg kan komme af med den. Ikke? Nu står der heller ikke PM eller AM på uret deroppe. Det plejer det også at gøre. Der står nemlig, at auktionen er 12 PM. Jeg synes også, de har sejlet lidt med de der PM, AM. Det er som om, hver gang der går en time, så skifter det, om det hedder PM eller AM op på ens eget ur op til højre. Men nu står det der slet ikke længere. De har bare slettet det. Big sale. Huge sale. Okay, har vi åbnet? Åh, for helvede, Johnny. Jeg har ikke åbnet kontoret. Og det var eddermame... Jeg nåede engang at vende mig om, efter jeg havde åbnet døren. Så var hun der bare. Den kunne hun bare godt tænke sig at hente børn i den her. Hvis hun skulle ud og handle, ikke også? Så skulle det være sådan en her. Jeg håber, du har råd, fordi at jeg vil ikke gå en mønt lavere end 470.000. Det vil jeg have. 325.000. Bro, nu vil jeg have 475, bare fordi du er sådan en idiot. Nej, nej, du har ikke råd til den. Find en anden bil, okay? Gå nu ud og køb et eller andet Fiat Panda. Find en anden bil. Føj, poj, woman! Du har ikke råd til den bil her. Gå nu væk, man. 3 timer til auktionen starter. Jeg gad godt lige have de her lommepenge med, så vi kan købe lidt mere snoller. Men det kræver jo lige, at der kommer nogle kunder. Hvorfor kan man ikke købe det her hus? Det ville være meget praktisk, hvis jeg kunne bo her. Det er der mange forretningsfolk, der gør. Så har de sådan et hus, der nærmest ligger op af deres forretning. Jeg kan ikke engang gå derop. Kan man virkelig... Kan jeg snyde mig derop på en eller anden måde? Goddammit. Broken ass game. Det kan være sygt at eje det hus der. Alright, jeg gad virkelig godt have solgt det her pisselade, mand, inden auktionen den starter, hvor vi forhåbentlig ser en Dodge eller en Ferrari. Men nu må vi se, hvad det ender med. Kom nu med de kunder. Men det er selvfølgelig også en dyr bil, altså det er jo ikke sådan en gud og hver mand har råd til, så det er nok heller ikke, fordi at efterspørgselen er sådan mega stor. Der er nok ikke så mange, der lige kigger på Ferrari'er. Men jeg har efterladt motoren kørende. Nøglen sidder i. Den er klar. Man skal bare lige smide 500.000, så kan man køre hjem i den. Det er den bedste oplevelse, du nogensinde får. I guarantee it. Kom nu for helvede, der er rent faktisk nogen herover, der skal på auktion. Nu er der 1,5 time til auktionen starter, og der kom. Altså jeg er næsten der, hvor jeg bare har lyst til at sælge den nu. Men er det ikke hende igen nu? Du har ikke råd til den. Du skal sælge nogle flere flasker, ikke? Jeg ved ikke, hvad man får for at skære grøntsager, men det er ikke nok. Du har ikke råd til den. Okay, nu starter hun på 442. That's what I like. Vi siger 475. Wow. And there we go. Hun var blevet klogere. Vi lukker kontoret. Vi er nu på 2,4 millioner. Jeg føler mig meget selvsikker. Jeg tror, jeg kan købe... Jeg tror, jeg har råd til at købe alle biler, som de kunne finde på at smide op i auktionen. Ikke at jeg har råd til... Altså, hvis de smider 4 dyre biler, så har jeg ikke, men... Uanset hvilken bil, der kommer som superbil, så har jeg selvsikkerheden til at sige, jeg har råd til den, uanset hvilken en der. Jeg tror ikke, de kunne finde på at sætte dem til med 1 million, de nye der. Hvis ikke de nærmest bare sætter dem til 0,5, nu må se. Men kæft, der må også være mange penge at lave på dem. Når de er så dyre. Ja, nu ved vi selvfølgelig ikke, hvor dyre de er. Right, jeg køber en billet, bare fordi jeg støtter jeres lille samfund her. Og med mine 2,4 millioner, jamen, så kan jeg faktisk godt lige... Jeg har plads i budgettet til det, okay? Right, jeg køber faktisk en billet mere. Porsche. Kunne jeg faktisk godt finde på at købe. Right, kunne jeg faktisk godt finde på at købe. Den køber jeg. Hvad var det nu, vi sagde? Det var 180-ish, ikke? Jeg byder den bare lige op her. 10.000. Og så begynder jeg at chill her omkring de 80. Sådan der.
Jeg ved, om den bliver dyrere, hvis jeg byder den op på den her måde. Det gør den. Det er sgu da måske lidt dumt, så. Ja, okay. Den bliver dyrere nu. Jeg gad faktisk ikke have den. En Tesla. Så hvis jeg byder aggressivt i starten og byder maksbeløbet og viser, at jeg er sådan meget interesseret, så bliver den automatisk budt højere. Okay. Så ved jeg jo det. Så skal jeg bare være passiv indtil allersidst. Så ved jeg ligesom det. Men så er vi bare fuldstændig passiv her. Jeg går finde på at købe en Tesla, bare for at der sker et eller andet, bare for at jeg får noget XP. Alt under 50 er så fint for en Tesla. Og den her, den kommer til at gå for under 50. Ja. Den er allerede ved at dø, den her. Eller hvad? Kom nu. Det var sygt, de fik en Model X med i spillet. Eller den der Plaid. Det var også sygt nok. Okay, jeg troede, den var ved at dø, men hold da ferie. Nu når den sgu da op på de 50. Jamen, hvad sker der for det her? Okay. What? Der sidder altså nogle mennesker med store pengepunge nede i den her auktion her. Kom nu, krydset fingre. Superbil, superbil, superbil. Ej, stop nu. Jeg tror jeg byder den her op. Jeg byder Max her. Max. Max. Og det gør jeg bare, fordi jeg gerne vil have den afsluttet. Nej, jeg vil ikke have den! Nej, jeg vil bare have den her auktion afsluttet. Hvad? Hvorfor så? Det synes man, at du sad en pæl fast i den der. Hvad er det for en pæl, der stikker ud af hjulet? Prøv lige at se lige her. Der stikker en pæl ud af hjulet. What? Jeg byder lige den her op, bare så vi kan komme videre. Jeg vil ikke have den. Jeg byder den bare op, så vi kan komme videre. Hvordan? Nå. Jo. Jeg tænker, at det vi gør nu, det er, at vi faktisk bare går hjem og sover på det. Fordi at den her video har vi en mission med. Som sagt, det behøvede ikke at være de nye biler. Ja, vi skal nok finde dem på et eller andet tidspunkt, men der måtte gerne bare lige være en superbil. En bil, hvor der kommer konfetti og det hele, der bare står ud og alt er sindssygt. Det gjorde der ikke ved nogen af dem. Og det skuffede mig sgu lidt. Det behøver ikke være de nye biler i første hug, men bare et eller andet superbil. Og det har vi ikke set nu. Vi er 2-for-2 med strikeouts. Vi har simpelthen ikke ramt noget som helst her. Så jeg gider ikke engang køre dem hjem nu. Det må vi gøre en anden dag, fordi jeg skal bare hjem og lukke øjnene og drømme mig om en bedre verden, hvor der er flere bilauktioner med bedre biler i. Så jeg tror bare, at vi lige sover. Car Marketplace er åben. Og sygt nok, jeg kan faktisk ikke sove allerede. Så der skal nok gå noget tid, før man kan sove. Sygt nok. For jeg har tænkt mig bare at sove igen. Men lad os lige prøve at tjekke Car Market, så. Der er jo nogle gange, man kan være heldig at finde et eller andet lækkert over. Lad os også sige sig den der. En fed BMW. De er bare ikke ret dyre. 25.000. Der er en Porsche. Men eller sådan ikke rigtig noget sejt. Office is dirty. Jamen så clean det sgu da op, mand. Jeg tjekker lige, om jeg må sove nu, fordi det kunne jeg virkelig godt finde på. Jeg vil bare gerne have en auktion, brother man. Og det må jeg nu, sejt. Måske man bare lige skal skifte zone, og så må man godt sove, eller hvad sker der? Unpaid bills. Åh nej, det er den værste. Hvad er der sket med den Tesla? Nå, okay. Jeg ved, om vi har regnet den ud. Sådan her. Sådan her. Og man bare lige skal skifte zone, eller bruge bussen. Og så, wow. Jeg tror, vi har fundet et hul i systemet. Så kan vi få tiden til at gå ultra hurtigt. Så vi sover bare lige et par dage her, og så, skal vi nok lige finde ud af det hele. Igen, vi leder efter de her dyre biler. Behøver ikke være de nye, må gerne være de nye, men der er i hvert fald et eller andet med noget guf på. Se nu her. Se nu her, lover boy, Lamborghini Countach. 617.000. Er det den dyreste bil i spillet? Fy for satan, mand.
Jeg byder 510. Jeg byder rigtig meget under her. Nej, jeg har givet alt for meget for den her Lambo. For helvede i satan. Den skal vi altså have med igen. Nej, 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 nej. Har vi fået en Lambo og en Ferrari på samme bilmarked? That's crazy, dog. Hvad var vi gav for den sidste? Var det ikke 301? Det prøver vi at få igen. Wow, nice. Okay, det var et sygt bilmarked. En Lambo og en Ferrari i samme bilmarked. Hold nu kæft, mand. That is crazy. Er I klar, hvor mange penge vi lige har lavet? Jeg ved godt, vi ikke har lavet pengene endnu, sådan, men hold nu kæft. Det er jo sindssygt. Vi har lige mistet 800.000. Det er en rød dag, det er. Ja. Men vi har sådan noget inventory, vi kan flip. Alright, og se nu, hvad der sker her. Der er auktion i dag. Jeg er i så godt humør, at jeg rent faktisk lukker døren ind til mit hus, så ikke indbrudstyvene bare kan tale, hvad jeg ejer. Jeg ved, om de i fremtiden også skulle gøre et eller andet ved neighborhoodet. Neighborhoodet, altså bare sådan, gør sådan, at man kan bruge neighborhoodet til et eller andet. Fordi at, altså neighborhoodet er jo mega fedt i starten. Der skal man rigtig ud og prutte om prisen, og prøve at finde en god bil og alt det her. Men det er virkelig nederen, man ikke kan gøre det med auktionsbiler. Men men neighborhoodet bliver ret hurtigt ligegyldigt. Er det ikke rigtigt? Der skal de også have gjort et eller andet. Neighborhoodet bliver for hurtigt ligegyldigt. Det er godt, jeg har der skill point med reduced damage. Jeg hamrede seriøst lige bagind ind i mit kontor, og den blev ikke skadet af det. Sådan. Jeg synes godt nok, at der er noget med neighborhoodet, det man godt kunne gøre bedre. Den er bare beskidt. Den er slet ikke skadet. Det er sådan en ond bil, den her. Jeg er eddermame ved at have noget af en parkeringsplads her, mand. et fedt afsnit, det kunne virkelig også være bare kun at prøve at samle sådan noget Lamborghini Countach, Ferrari, Mazda RX-7, Audi R8. Altså kun samle superbiler, og så prøve at se, hvor mange man kunne skrabe sammen. Man kunne selvfølgelig hurtigt løbe tør for penge, men det kunne sammen være fedt. Og nu fik jeg faktisk ikke tjekket, om den skulle repareres, den her. Den er jo fra Car Market, så det synes jeg faktisk tit, de skal, når de er fra Car Market. Skal den det? Det skal den fandme. Oh. Lige vent med at vaske den, for helvede. Nå jo, så har vi regninger. Og de er altså blevet dyre. Efter vi begynder at købe superbiler, så er det som om regningerne er blevet sådan rimelig peberet. Det er nemt 100.000 plus, vi skal betale i regninger. Og det er altså mange penge. Bare sådan for ingenting. Det føles jo ikke rigtigt, som om jeg får noget, altså har fået noget ud af de regninger. Jeg ved ikke engang, hvad fanden det er til. Det er bare udgifter. Lønninger. Hvad fanden glår du på, mand? Du har et answer. Det står der i hvert fald ikke på din mors røv. Okay. Okay! Rolig. Rolig. Er du ved at være færdig, eller hvad? Du skal fandme være forsigtig med hende. Hun kommer til at tjene mig rigtig mange penge. Og det var rigtig mange penge. Okay, så hvad er det tredje auktion, vi ruller i dag? Videoen er nu 48 minutter lang. Jeg kan mærke, at jeg får ikke svedperler på panden endnu, men vi er ved at mærke presset. Altså, der skal ske noget nu. Vi skal have noget content nu. Vi skal gerne se et eller andet. Hvis ikke det er nye biler, så er i hvert fald nogle superbiler. Jeg kan mærke, at der skal til at ske et eller andet nu. Men det kan også være, altså sådan raiden for at discover de her nye biler på auktionshuset. At det kan godt være, at det sådan er 5% eller sådan noget. Hvis ikke mindre. Det kan være, det er 2% for at se sådan en bil på auktion. Fordi de er jo selvfølgelig sjældent. Går jeg ud fra. Nu har vi i hvert fald lige prøvet to auktioner, hvor der ikke var en eneste superbil. Lider man beskidt, den her bil. Altså også et hissigt varekatalog, vi har her. Men desværre, selvom jeg jo egentlig godt gad at have min parkeringsplads, den bliver ved med sig sådan her ud, fordi det ser jo bare godt ud. Så bliver vi nødt til at sælge dem hurtigst muligt. Og det gør vi, fordi vi bliver nødt til at respektere, at de nye biler kan være rigtig, rigtig dyre. Så vi skal have så mange lommepenge som muligt. Jeg har en bil, der slet ikke er i kontoret. Okay. Lad os se. Teslaen, den flipper vi bare lige her hurtigt. Bum, bum, bum. De er altid til at sælge. Kan jeg sælge en bil, der ikke er på mit kontor?
Det kan jeg da ikke, kan jeg det? Nej, det kan man ikke. Så er der Lamborghini her, vi købte. Hold kæft, det var så sygt, den kostede 501.000. Nej, prøv lige at se her. Lower price her på car sale price finder. Lower price går fra 441 op til 535.000. Vi har ikke, jo, vi har fået den til en lav pris, 510.000. Men vi var jo ikke langt fra, at det havde været sådan lige below average. Vi ville jo faktisk helst have den helt hernede i det mørke grønne, hvis ikke faktisk uden for skalaen. Vi har ikke fået den sådan psykopat billigt. Men high price, det er altså helt op til over 800.000. Jeg tror, jeg sætter den til 800 lige ud. Ah, måske 775. Ja, så er vi sådan midt i det orange. Og så vil vi gerne sælge den for 700, så får vi i hvert fald above. Ej, vi vil gerne sælge den for 725, tænker jeg. Så har vi fået en god pris. Det her, det kunne faktisk godt være spillets dyreste bil. Det tror jeg, det er. Jeg tror, det her, det er spillets dyreste bil. For regn her, så vi bare sætter til de 500 lige ud. Kæft, vi har eddermame med noget inventory. Altså, vi har nogle penge til at stå på vores parkeringsplads. Der er faktisk kun 4,5 time til auktionen. Ja. Vi skynder os lige hen og hente den bil her. Det var den bil, vi købte, bare fordi vi prøvede at byde den op så hurtigt som muligt for at komme videre. Jeg har stadigvæk 1,5 million, og jeg har kunder på kontoret. Men vi har så også biler for jeg ved ikke hvor meget. Okay. Var den egentlig skadet, den bil her? Nå. De der auktionsbiler, dem kan man ikke tjekke. Det er virkelig irriterende. Nå, så er du sådan en fattig røv, der skal have en Tesla. Du kunne ikke tænke dig en Lamborghini eller en Ferrari eller noget. Bro, du kan få den for 70, og så skal du lukke røven. Prøv at høre, 68, det er mit aller sidste bud. Så kan du pisse helvede til, okay? Tak. Nej, kigger du på en Lamborghini Countach? Den nok dyreste bil i hele spillet. Du vil give 610. Det er fint, men jeg har en smertegrænse, der hedder 600 eller 725.000. Et syvtal først. Comprende? Comprende? Prøv at høre, 705, og så har jeg virkelig også været sød. Og så er det kun fordi, jeg er pissegodt humør, fordi der er update, da. Tak. Nå, og du kigger så på en Ferrari, men du har også de helt hurtige briller her. Hov, den skulle have været malet, kan jeg se. Du vil give 420, det synes jeg faktisk er en god pris at starte på. Jeg går ned til 465 fra mine 500. Og nu har vi 2,7 millioner kroner. Og en auktion, der starter om 2,5 timer. Og vi gider ikke engang tage et billede af den her, fordi den her, den skal bare sælges. Hvad kan vi sælge den? Vi har givet 39 for den. Så det vil sige alt over 40, og så er vi outer her. Altså, vi begynder at snuse til de 3 millioner, ladies and gentlemen. Kæft, vi har grindet i det spil her. Jeg føler mig så selvsikker. Uanset hvilken superbil, der kommer, så har vi råd til at købe den. Det må vi have. Jeg tror også, at Lamborghini, det er den dyreste i spillet. Så det bliver spændende at se, om din. Jeg glæder mig også at se, om de sådan er lige dyre, eller om LaFerrari'en klart er den dyreste, eller hvordan de lige gør det. Det glæder mig fandme til at se. Men igen, det er også det der sådan lidt. Det er også lidt fedt faktisk, at de er eksklusive til auktionen, fordi jeg kan ikke finde dem andre steder, så jeg bliver nødt til at være tålmodig og vente på dem. Hvor jeg 56, jeg har næsten ikke lyst til at forhandle med dig. Fordi jeg synes, det er et flot, flot bud. Nu har vi 2,8. Og det vil altså også sige, at vi har rigtig mange penge at snolle for. Den her video, den er 54 minutter. I ved, hvordan det er. Jeg filmer dem altid sådan en time plus. Max er nok sådan en time og 20. Jeg synes, vi er ved at være der også. Men der er ikke sket nok. Vi har tjent nogle gode penge. Vi har gået igennem updaten. Men vi har ikke rigtig set updaten. Vi har set nogle af boksene, der er blevet rettet, men vi har også set nye boks, så jeg ved ikke rigtig, hvor meget update-dag der har været. Jeg har brug for at se en af de nye biler i dag. Det kan jeg faktisk ikke garantere jer. Vi må blive ved med at bruge grind efter dem, men nu må vi se. Lad os se, hvad der sker her.
Nu er der auktion om en halv time. Jeg forventer, der må være én superbil. Det er ikke sikkert, det er de nye, men der må være én. Seriøst. Bare én i det mindste. Der skal være én. Okay. Ej, det kunne være fedt. Skal vi lige tjekke, hvad var det, det var? Ja. Ej, den er nem at genkende, den der Dodge. River, hvad fanden hedder de? Dodge River. Jeg kan ikke så stærk i Dodge. Den hedder jo så nok ikke River, vel? Det er jo altid et dæknavn. Og så Ferrari FXX må det være. Den ser fandme hissig ud for regnen. Hov, for søren. Er det seriøst en Citroën A4? Jeg har lyst til at byde den op for, at det går hurtigere, men jeg vil heller ikke... Altså, jeg er bange for at vinde den. Jeg skal ikke have det skrald med hjem. Råb det. Jeg satte mig da herud. Hold da fedt. Det er også sjovt. Det er også en bug, jeg spiller det der med, hvis at den har suspension. Hvis de sådan har hævet dækkene. Så i stedet for, at bilen den bliver placeret højere, så går dækkene bare under jorden. Det er sådan lidt. Okay. Altså, kan I fattigrøve ikke bare lige slå sten, saks, papir om, hvem der skal have den her børnecontainer? Kom nu. Jeg vil se noget konfetti nu. Kom så. Konfetti. Jeg vil se noget konfetti. Konfetti spaghetti. Blue Yeti. What's up with it? Kom så. Tyrkisk nummerplade på en... Hvad fanden er det? En Skoda Octavia. Ej, men nu må de lige tage sig sammen. Nej, jeg vil ikke have den! Åh! Oh, superbil! Nej! Nej, hvad? Der er ikke konfetti. Hvorfor er der ikke konfetti på en Ferrari? Så den går ikke ind under de sjældne biler. Okay, sygt nok Ferrari'en ikke går ind under de sjældne biler. Der kom ikke engang konfetti her. Wow, jeg troede faktisk lige, vi ramte en superbil. Åh, oh, der var lige ved at dø allerede der. Jeg nåede lige at klikke. Det var fandme en billig Ferrari. Plejer vi at give 300 for dem. Og så en MG. De går også som varmt brød. Vi fik en røv billig Ferrari. Det synes jeg altså bare, vi skal være glade for. Så fik vi... Ja, så kom vi til at købe det her lort. Det er selvfølgelig lidt træt af, men det er jo sådan, som det er. Jeg tænker, at vi går hjem og sover med det samme. Lidt excited over, at jeg har fået en virkelig billig Ferrari. Den kan vi eddermame flippe for nogle penge. Vi tager lige MG'eren med her. Det er en af de nemmeste biler at flippe i spillet. Det er en af de biler, man næsten altid kan få sådan lige omtrent det dobbelte for. Auktionsbilerne igen. Fuldstændig bugget. Man kan ikke tog dem hjem, hvilket er super irriterende. Hvad vil der endelig ske, hvis man bare bliver ved med at købe auktionsbiler? Bliver de så bare stillet længere og længere hen på græsplænen? Okay. Vi skal også lige have betalt de der regninger. Var den egentlig damaged, eller skulle den males, eller noget, den her bil? Det kan jeg ikke se, fordi det er en auktionsbil. Det er en bug. Det er en bug. Vi skal lige betale de her regninger. Det er garanteret 150.000 eller sådan noget. 89, okay. Det kan jeg leve med. Jeg gider ikke engang lukke kontoret. Okay. Det jeg synes, det har været en mega hyggelig video. Jeg synes, vi er kommet godt omkring updaten. Jeg synes faktisk, det er en solid update. Jeg synes, de har tilføjet nogle quality of life changes, der gør spillet bare sådan generelt bedre, ikke så buggy. Men jeg gad bare godt, at vi kunne afslutte videoen med manere, og det var ved at se en af de nye biler. Jeg vil dog sige, at vanen tro, så er der auktion 2 dage i træk, og det er faktisk en tidlig auktion i dag. Det er allerede her til middag, klokken er 7:30 om morgenen. Så der er auktion lige om lidt igen. Og jeg gør virkelig, hvad jeg kan, for at prøve at spotte en af de nye biler, men vi bliver bare nødt til at spille og hygge, og så må den jo komme organisk af sig selv på et eller andet tidspunkt, fordi det er, jeg tror altså ikke, det er noget, vi sådan... Vi kan ikke forcere, at det kommer, vi bliver nødt til at være tålmodige. Det er satme irriterende, man ikke kan...
at det er skill wheel, eller hvad fanden det hedder, interaktions wheel, det ikke virker med auktionsbiler. Det er jeg virkelig træt af. Hold da op. Et billede. Han er noget vildt med den der car wash, eller han mangler bare lige en bikini. Så kunne han lave bikini car wash. Ej, var det en af de her lortebiler igen, jeg har fået nu, som jeg ikke vil have? Super. For helvede altså. Ja ja. Whatever. At the car wash. Så vi når i hvert fald en auktion mere. Jeg ved ikke hvor meget mere. Vi når i hvert fald en mere. Jeg ved ikke hvor meget mere. Men ja. Nu må vi se, hvad der sker. Jeg tænker, at de her biler, de skal bare lige flippes hurtigst muligt. Vi behøver ikke at gøre en masse ud af dem. Og det er simpelthen bare på grund af, at jeg gerne vil have, som I ved, lommepenge med, når vi skal til auktionen. For det værste, der kunne ske, det var, at der kom en LaFerrari. Eller undskyld, en Ferrari FXX. Og så havde vi ikke råd til den. Altså, det ville jo være det værst tænkelige nogensinde. Jeg er helt i tvivl om, hvad er det lige for en bil, jeg skal have. 267 har vi givet for den. Det er eddermame en billig Ferrari. Især fordi den kan altså sælges for over 500.000. Med lidt held. Så var der MG'en til de 46. Den kan altså sælges til 80-90 stykker. Easy flip. Easy, easy flip. Det er bare en virkelig nem bil at sælge videre. Mm. Oh. Bum. Og så havde vi den her Skoda her. Jamen for helvede, hvad er det for noget lort? Jeg ved ikke engang, hvorfor den det er. Er det den der, eller hvad? 50. Jeg skal bare have med lortet. Og så skal jeg bare have så mange lommepenge som muligt med til auktionen, som starter om lige over 2 timer. Jeg når ikke selv det her. Det gør jeg fandme ikke. Jeg når ikke selv det her. Ikke det hele. Det gør jeg sgu ikke. Det gør jeg sgu ikke. Men ja, ja. Vi må prøve vores bedste. Altså vi har, selvom vi ikke flipper det her inventory, så har vi altså stadigvæk 2,3 millioner. Det burde være rigeligt. Der er under 2 timer til auktionen. Og Skoda Octavia'en er den første, der ryger her. Han tilbyder de 36. Jeg vil bare gerne have 41. Det var et uheld. Det var et uønsket barn. Wow, kom der lige 3 kunder mere. Der var 4 kunder, som alle sammen vil have Skoda Octavia'en. Super. Okay. Nu kommer der en kvinde, der tror hun har råd til den her Ferrari. Det ved jeg hun ikke har, men lad os bare lege med. Hej. Ja, du vil gerne købe den her Ferrari. Ja. Det tror jeg da helt sikkert du bliver glad for. Og den er jo også helt sikkert inden for dit budget. 394.000. Ja. Det er lige 150.000 under hvad den koster cirka. Men jeg ved at matematik er nok ikke noget du går super meget ved. Men åh ja. Altså vi kan sige 500.000. Og så synes jeg også du skal skynde dig at tage imod tilbuddet. Okay, 470.000. Men nu skal du også passe på at du ikke bliver sparket lige fjerben. Fordi at ja, men du har ikke råd til den. Så hvad med at du finder en anden bilhandler. Jeg har hørt der er sådan en forhandler nede ad vejen der sælger hestekaret. Det kan være det er sådan noget du skal ud i. Det tror jeg er lidt mere din price range. Så er der en. Ej, auktionen starter. Okay, tiden den er løbet fra mig. Det er fandme også en tidlig auktion i dag allerede til middag her. Altså hvis der kommer en Ferrari nu, der bliver solgt foran mig. Jeg går ned. 5 minutter. 4 minutter. 3 minutter. 2 minutter. 1 minut. Er der konfetti? Er der konfetti? Er der konfetti? Please ikke noget konfetti, fordi så kan jeg ikke nå det. Eller jo, det kunne jeg måske nok. Men der er bare nogle gange, at bilerne... Ah, okay, det kunne jeg sagtens nå. Jeg har set nogle gange, at biler de bliver budt på sådan 3 gange, og så er de væk. Det har jeg prøvet før. Nu. Jeg køber billet bare for at byde de her biler op, så vi kan komme videre. Så vi kan komme videre. Okay, er det her... Det er den fjerde auktion, ikke også? Man kan sige, vi har set en Ferrari nu, men vi har ikke set noget konfetti. Jeg ved, hvor sjældent konfettibilerne er. Om det er sådan noget 10%, 20% af auktionerne. Det er ikke tit. Men altså, der er customers in the office, som står og kigger på min Ferrari.
Prøv bare, hvis jeg ikke har råd til den Ferrari, der kommer nu, så bliver jeg så løb tilbage. Selv min Ferrari løb tilbage, det kan jeg ikke nu. Jeg skulle have haft en bil med, så kunne jeg godt lige nå tilbage og sælge. Nu har jeg lyst til at gå tilbage og sælge Ferrari'en. Ej, er det egentlig ikke veteranfjerten, den der? De er faktisk dyre. Jo, det er veteranfjerten. Dem kan du faktisk godt tjene nogle penge på. Den tror jeg faktisk, jeg byder på. Dem kan du også godt flip. Jeg kan ikke huske, hvor meget, om det er 280, man kan få for dem. Men du kan altså godt tjene nogle penge på dem. Ja, jeg mener altså, det er 280, man godt kan få for dem. Det er altså også 100.000. Ingen konfetti. No konfetti. No konfetti spaghetti monster. En Honda Step. What in the world is this? Phew! Troede lige, jeg fik den. Okay, men så tjener vi lige 100k på den her. Det har da været den, så. Nu bliver den solgt. Og så kommer der konfetti! Men det, jeg troede alligevel ikke, de var så sjældent, de der biler. Nu er vi målrettet i dag gået efter auktioner. Det her det er den fjerde. Hvis ikke der kommer konfetti ud af den sidste port her, så tager vi en femte og sidste auktion. Og så må vi bare acceptere, at spillet har besejret os i dag. Og at der simpelthen ikke er mere at komme efter. But who knows? Det kan jo være, der kommer noget lækkert. Den her fjerde her, den er vi glade for. Det er 100k lige ned i lommen, det er jeg ret sikker på. Så. Sig mig gang, er det en fjerde mere? Nej, det er en Ford Escort Classic. Den er fra 1897. Det er jeg slet ikke sikker på, at det kan passe. Der var biler opfundet dengang. Startede de i 1900-tallet. Please ikke sige, at jeg vinder den. Nå. Hvornår, var det ikke 1905, at den der Ford T, den blev lavet? Jeg kan ikke huske det. Den der, den er i hvert fald ikke fra 1800-tallet. Det tror jeg ikke på. Alright. Ja, whatever. Jeg synes, at vi skal... Åh, der er flere kunder herovre, der kigger på min Ferrari. Jeg får godt nok stadigvæk mine biler og XP, selvom jeg bare sådan løber væk, ikke også? Der skulle meget gerne poppe 20 XP op på skærmen nu. Eller 10? Køb vi kun en? Det kan jeg huske. Hvad vil han give? 411, det er et udmærket start. Sted. Du kan få den for 450. Ja. Så fik vi solgt den. Og jeg købte en bil. 10 XP. Nice. Så skynder vi os hjem. Og sleeper. Prøv at se, om vi kan få noget tid til at gå her. Bum. Så tjener vi penge i dag. Det må man sige. Så er det next day, og så må vi bare bede til bilguderne, at der snart kan ske et eller andet lækkert. Jeg ved ikke lige, hvad det skulle være, men bare et eller andet lækkert. Det er totalt griner, at vi har fundet det der smuthul her, hvor man kan snyde spillet lidt. Ved bare lige at skifte zone, og så kan man få lov til at skifte dag. Easy. Bum. Der er auktion i dag. Tidlig auktion til middag. Det bliver den sidste auktion, ladies and gentlemen. Det er den femte auktion, vi har kørt i dag. Og det synes jeg jo. Så synes jeg fandme også, at vi har gjort en indsats der. Jeg drejer faktisk lige til venstre her. Vi skal ikke til kontoret. Vi skal til auktionen, fordi vi skal lige have den her Fiat hjem. Og flip den. Nemme 100.000. Let's go. Så nu er videoen også en time og 8. Det her det bliver den sidste auktion, ladies and gentlemen. Det er den femte og sidste. Wow. Hvad hvis nu man racer med den her? Det kan også være, at der er flere penge at vinde, hvis man sådan har en dårligere bil. Der står den jo, den jeg tabte til Audi R8'eren. Hvad så hvis jeg racer i den her bil? M5000. Hvad kan jeg vinde her? $300. $400. Det synes jeg er ærgerligt. Den er så ligegyldig, den her update nu, den her drag racing update, og jeg synes faktisk, den var rigtig fed. Jeg synes, den var lidt for lukrativ, det var for mange penge, men nu er de jo... Men kan de ikke selv se det? Før der tjente man 200.000, nu har de sat der ned til $400. Kan de ikke selv se, der burde måske have været en mellemting? Det er helt åndssvagt.
Man skulle faktisk måske tro, at at de har været lidt i panik over, at jeg kunne forestille mig, at der er mange, der har været ligesom mig med, at det er broken, det er alt for mange penge, det har ødelagt spillet, det har ødelagt økonomien, tag det ud, væk med det. Jeg kunne forestille mig, at de er gået i panik, og så har de bare lavet den der løsning med, at så har de nerfet det til jorden alt for hårdt, og så er de gået helt i den anden retning, hvor de kom til at overdo it, hvor de har nerfet det alt for meget, hvor de bare skulle have rettet det lidt til. Fordi nu har de gjort, at den er fuldstændig overpowered og ubrugelig. Det var det, den var før. Nu har de gjort sådan, at den er fuldstændig underpowered og ligegyldig. Synes jeg. Det er sgu bare lidt træt af. Og jeg synes, det var sjovt. Nå, det var sgu ikke 280, den kunne sælges for. Den kan godt sælges for 300 med lidt held. Det er det, jeg mener, man. Jeg styrer på mine biler. Så det vil altså sige, vi kan godt tjene 150 på den her. Hvilket faktisk vil sige, at vi kommer på... Ej, vi kommer på 3 millioner nu. Det er jo perfekt. 3 mil. Og så mangler vi bare lige, at der kommer en auktion med Ferrari FXX, som faktisk ender med at komme op i 3 millioner. Vi køber den. Har brugt alle vores penge. Boom. Hvis vi får Ferrari'en, så skal vi lige drag race med den for $300. Ej, vi skal vinde 4.000. Vi skal slå den der Audi der. Det griner han. Okay, der er under 2 timer til den sidste auktion, ladies and gentlemen. Jeg håber lidt, at der kommer nogle kunder og holder mig med selskab. Den er godt nok også ligegyldig, den der junkyard. Og så alligevel i starten af spillet er den jo faktisk hyggelig nok. Fordi der er $60 jo rent faktisk. Penge, man godt kan bruge. Okay, så the office is dirty, står der. Men det burde det jo ikke være, så længe han står og holder fri. Så de har faktisk ikke fikset den bug alligevel, selvom de påstår, de har. Det er jo faktisk en bug oven i en bug. De har i hvert fald ikke... De har prøvet at fikse buggen, men så er der kommet en ny bug, der gør, at buggen ikke er fikset, eller hvad? Jeg når ikke sælge den her. Jeg når også ikke komme på de 3 millioner. Hvad skal jeg på for at have 3 millioner? Så skal jeg sælge den for 229.000. Men hvorfor er der ikke nogen kunder? Har jeg ikke åbnet kontoret? Hvad sker der? Auktionen starter nu. Overvej at lukke kontoret og åbne kontoret. Kom nu, mand. Det når jeg ikke. Auktionen er om en halv time. Nej, det når jeg ikke. Jeg gad godt lige have 3 millioner på lommen. Kom nu, please. Hvis du kommer ind for de næste 3 sekunder, så kan jeg godt nå det. 3, 2, 1... Dang. Dang it. Ja, så kom der customer in the office. Ja, men nu er det altså for sent. Jeg bliver nødt til lige at være med fra start herover. Se hvad der sker. Ingen konfetti. Bare noget lort. Ej, jeg tør ikke løbe tilbage og selv. Det tør jeg simpelthen ikke. Politiet, hvis vi går grin af det. Hvis vi går glip af det. Jeg vil aldrig tilgive mig selv. What a car. Hvad er det overhovedet? Please purchase a ticket to sit. Du kan sætte dig på mit ansigt. Wow, det er sgu da den der Fiat igen. Altså, vi har en Fiat til at stå. Vi kan da godt få en mere til at stå. Igen, man kan altså nemt sælge dem for over 300. Det er easy money, de her veteran Fiat. Bum bum lum og bum. Ej, den bliver også langt den video her. Femte auktion. Der kommer vi op på de 180. 200, så er det fint. Hold op, den er dyr. Hvad sker der for det? Den går der for... Hvad fik vi den sidste til? Jeg synes sat med den blev brudt op, den her. Det gider jeg altså ikke. What ifs, man. Den er godt nok dyr. Var det ikke den samme? Jesus. Folk giver penge på lommen i dag. Jeg vil se noget konfetti!
Jeg tror aldrig, det kommer til at ske, guys. Vi har kørt igennem 5 auktioner uden held i dag. Og vi har ikke set de nye biler, men guys, for at være ærlig med jer, vi har ikke engang set en eneste konfettibil. Det lyder meget mærkeligt at sige konfettibil. Det lyder som noget for en børnefødselsdag. Men til gengæld, næste gang jeg kommer til at lave en video, der er det nye kontorsystem kommet. Så det bliver fuld content. Og så kan vi fortsætte lede efter de nye biler i updaten. Men indtil videre, der kunne det altså godt lyde som en skrøne. Altså, har vi ikke læst rigtigt? Exclusive available through auctions. Jo. Men altså, man kan være sådan helt i tvivl. Med alle de bugs, der jo selvfølgelig er i spillet, det er en alfa, det er fair. Så kan man være sådan helt... Har jeg overhovedet fået sat dem ind i spillet korrekt? Amen, sådan noget pis! Ladies and gentlemen, jeg håber, I stadigvæk har fået noget ud af den her video. Jeg håber, I vil like den. Og så ses vi i den næste, hvor vi er excited for det nye kontorsystem, der kommer. Og så synes jeg alligevel, vi har fået noget ud af den her video, fordi at vi kommer på 3 millioner nu. Det er 2 kvinder. Det er faktisk ikke sikkert, at vi kommer på 3 millioner. Det er 2 kvinder. Wow, hun skrev simpelthen midt forhandling. Hun skrev midt forhandling. Hun var bare sådan lidt, så det jeg tænker, det er, at vi snakker lige ved. Hun starter ret højt hende her, så det er ret lækkert. 3.069.000, ladies and gentlemen, I'm rich. Tusind tak, fordi at I har set den her video. Det sætter jeg virkelig pris på. Og vi ses i den næste. Jeg håber, I stadigvæk synes, det er content. Lidt skuffet over, at vi slet ikke fik et konfetti pop. Men vi har stadigvæk tjent en masse penge. Og det er jo selvfølgelig det vigtigste. Alright. Tak fordi I set videoen. Som sagt, så ses vi i den næste. Have a good time.